Det her er lige et lille hurtigt filmklip fra den svømmehal i Assens, hvor jeg svømmetræner et par gange om ugen på et livredderhold, og er helt vild med det. Det er fantastisk. Nu vil jeg hoppe i vandet sammen med min marker. Jeg vil bare lige lave et hurtigt indslag.